Nu skal vi arbejde med cirkler i GeoGebra. Heroppe, der er værktøjet, der har med cirkler at gøre. Det har også med cirkelbuer at gøre og cirkeludsnit, men til at starte med tager vi lige det med cirkler. Når jeg trykker på den her lille trekant, så folder menuen sig ud, og så er der lige de fire første, der handler om at lave cirkler. Den første hop, den er at lave en cirkel ud fra et centrum og et punkt. Og det vil sige, at når jeg vælger det værktøj, så vælger jeg, hvor centrum skal være, og så vælger jeg et punkt, hvor ud til cirkelperiferien skal være. Og jeg har jo nu, det er jo faktisk radiusen, jeg laver den ud fra. Jeg kan også vælge det værktøj, der hedder cirkel ud fra centrum og radius. Hvis jeg vælger det værktøj, så når jeg klikker et sted, så spørger den til, hvor lang skal radius være. Det skal være 4. Så trykker jeg OK. Så har jeg min cirkel her. Derudover så er der også en, der hedder cirkel gennem tre punkter. Og når jeg vælger det værktøj, så trykker jeg tre steder, og så har jeg min cirkel. Må jeg lige vise, hvad forskellen på de forskellige er, vil jeg lige flytte punkter. Den her cirkel, hvis jeg flytter på, der kan jeg kun flytte her på centrum. Jeg kan flytte ud i cirkelperiferien, men den vil altid have den samme radius. Den her cirkel derimod, den vil ændre sig, når jeg ændrer på centrum, og den vil også ændre sig, når jeg ændrer på mit punkt der. Og den her cirkel, den ændrer sig jo også ud efter, hvad er det for nogle punkter her. Hvor ligger de henne? Hvis jeg gerne vil have centrum i den her cirkel, hvor jeg ikke har et centrum, så kan jeg vælge her under det her værktøj, den der hedder midtpunkt eller centrum. Og så når jeg klikker ud i cirkelperiferien, så får jeg et punkt. Ligesom alle mulige andre ting, så når jeg klikker på min linje her, så kan jeg her op under værktøj ændre på, hvor bred den skal være. Og jeg kan også ændre på farven. Det er lidt anderledes, end når man skal farvelægge et polygon, så der kan man jo bare klikke ind i midten. Her, der skal man altså klikke ud i siden, og hvis jeg ændrer på den her nede, så ændrer jeg altså på, hvor udfyldt den her cirkel skal være. Når man skal farve en cirkel, så kan man ikke bare klikke ind i den, man skal klikke ud i siden, og så kan man her ændre på, hvor meget farve den skal have. En sidste ting, jeg lige vil vise, det er, at man kan også finde ud af, hvad arealet er, og hvad omkredsen er af sin cirkel. Og det er ud fra det værktøj, der hedder areal. Og igen, når jeg klikker på min cirkel her, så kan jeg klikke ud i siden, så får jeg arealet af den. Dem, jeg har udfyldt her, der er faktisk, hvis jeg bare klikker ind i den også, så får jeg arealet. Så kan jeg finde arealet af den der også. Men det er kun fordi, at de er fyldt ud med noget farve. Hvis de er helt ikke fyldt ud, så skal man klikke ud på periferien. Jeg kan også bruge det værktøj, der hedder længde. Så når jeg klikker på kanten her, så får jeg omkredsen. Og her kan jeg få omkredsen, og her kan jeg få omkredsen. Og igen, når jeg flytter rundt på mine punkter, jamen så ændrer tingene dynamisk. Den her cirkel, den er jo lavet. Den vil have det samme areal og omkreds hele tiden. Og den her, der kan jeg ikke flytte på mit centrum. Til gengæld så flytter centrummet med, når jeg flytter på min punkt. God fornøjelse.